Velkommen til Regionsgården her i Sorø. Jeg glæder mig til, at vi i det nye Regionsråd her i Region Sjælland nu kan tage fat på arbejdet med en ny valgperiode på fire år. Vi vil sætte en ny retning for Region Sjælland, og vi vil indfri de løfter, som vi gik til valg på. Vi vil have fokus på at skabe et trygt og nært sundhedsvæsen i fremtiden. Vi skal i fremtiden kunne løse flere sundhedsopgaver tættere på vores borgere, og vi skal tænke nyt. Det gælder for eksempel også på, hvordan vi bruger vores lokale sundhedscenter i fremtiden. Vi skal så vidt det er muligt sikre vores borgere gode behandlinger, opfølgninger og undersøgelser ude lokalt, for på den måde at spare borgerne for lange, besværlige køreture, og for at skabe en større lokal tryghed for den enkelte borger. Vi skal Region Sjælland og vores kommuner imellem blive bedre til at koordinere omkring patientforløb og behandlinger for den enkelte. Vi skal sammen blive bedre til at forbygge indlæggelser på sygehusene og genindlæggelser af vores borgere. Og det gælder særligt udsatte borgere og borgere med kroniske sygdomme. Problemstillingen er jo desværre ikke ny. Og jeg ved at de gode viljer, de er til stede. Og vi ved også langt hen ad vejen godt hvor det er skoen den trykker han. Men problemerne eller de her problemer, de er også politisk blevet drøftet igennem en overvej. Og vi ser heldigvis også eksempler på at særlige indsatser begynder at give pote med gode resultater til følge. Det kan for eksempel være, når et kommunalt akutteam, et sygehus og en praktiserende læge i fællesskab forebygger en indlæggelse eller forhindrer en genindlæggelse. Og også når det gælder psykiatrien, så skal vi blive bedre til at koordinere og styrke indsatsen mellem Region Sjælland og vores 17 kommuner. Vi skal hjælpe de psykisk sårbare og de unge sårbare langt tidligere, end vi gør i dag. Vi skal hjælpe dem, før de bliver psykisk sårbare. Vi har behov for at prioritere forebyggelsen langt højere end det sker i dag. Vi skal kigge på hvordan vi sammen kan skabe flere nære tilbud og mere integreret psykiatri. Og derfor så vil jeg også gerne i fremtiden have en konkret dialog med de 17 kommuner i region Sjælland om hvordan vi kommer afgørende videre med at forebygge indlæggelser og genindlæggelser både på vores sygehuse og i vores psykiatri. Og vi skal bare vide, at det kommer til at kræve både politisk vilje, mod og vedholdenhed, når vi sammen skal skabe mere sammenhængende patientforløb til glæde for den enkelte borger. Men vi er helt parat til at tage fat på det politiske arbejde. Der er lagt solide trædesten ud for fremtidens regionskælder, og det gælder ikke mindst indsatsen med at lægge sporene til et højt specialiseret sundhedsvæsen i vores region. Sundhedsstyrelsen har givet grønt lys til, at sygehusene i Region Sjælland i løbet af de kommende år må behandle flere komplicerede sygdomme med udførelsen eller med opførelsen undskyld, af Sjællands Universitetshospital som en helt stor og afgørende hjørnesten i det arbejde. I takt med, at specialiseringen den bliver større på vores sygehus, sygehuse, så får vi også mulighed for at tilbyde undersøgelse og behandling tættere på hjemmet for den enkelte til glæde for vores borgere og patienter. Men vi har også nogle særlige udfordringer i Region Sjælland, når det gælder ulighed i sundhed. I Region Sjælland som borgere havner vi i hospitalssengen langt oftere end for eksempel og jyder gør det. For eksempel bliver borgere på Lolland indlagt dobbelt så ofte som borgerne i Aarhus Kommune. Det er et faktum, at Region Sjælland har en demografi med en stor og voksende ældrebefolkning, med mange multisyge altså patienter, som har to eller flere kroniske sygdomme samtidig. Og samtidig så har vi en generelt stor andel af borgere med færre ressourcer i regionens yderområder. Vi har den højeste forekomst af diabetes, af lungesygdommen kol og hjertekarsygdom. Og samtidig har vi også en meget stor andel af patienter med psykiatriske udfordringer. Til den her høje sygelighed i Region Sjælland, så skal man lægge, at vi i Region Sjælland også er det område, som har den største mangel på læger. Vi mangler praktiserende læger, og vi mangler praktiserende speciallæger. I området fra København og op til Torbæk, der er 114 praktiserende speciallæger per 100.000 indbygger. I Region Sjælland er der 14 praktiserende speciallæger per 100.000 borgere. Der er noget helt grotesk, grotesk i, at i det område, hvor befolkningen er mest syg, Ja, det er også det område, hvor der er færrest læger. Så selv i et af verdens mest lige samfund, er der alligevel en enorm grad af social ulighed i sundheden, som vi skal tage alvorligt og gøre noget ved. I Region Sjælland skal det være sådan, at alle automatisk får den samme gode behandling. Det kræver ikke mindst, at vi bliver bedre til at tage hånd om alle vores borgere. Der er nogle borgere, som skal have et kærligt skub og det gælder ikke mindst vores multisyge i Region Sjælland. Det er helt afgørende, at kommuner og region selv driver indsatsen og tager den gule føretrøje på, om man så må sige. Ulighed i sundhed det er en udfordring, som Folketinget ikke kommer til at løse for os. Den skal og kan vi kun løse herude lokalt. Region Sjællands fundament det er vores 18 1000 medarbejdere. Medarbejderne de udgør hele ryggraden i vores sundhedsvæsen. Men arbejdsmiljøet på sygehusene og på vores institutioner, det er presset. Og vi ved, at regionen oplever udfordringer med at rekruttere speciallæger og sygeplejersker. Og et godt arbejdsmiljø, det er helt afgørende for, at vi kan levere den gode patient- og borgerservice. Og et presset arbejdsmiljø, det gør ikke noget godt for vores service. Og det uanset om vi taler på vores sygehuse, i vores psykiatri eller øh, andre områder i regionen. Vi vil komme med en samlet plan for at forbedre arbejdsmiljø i vores region. Derfor opretter vi også et særligt politisk udvalg for arbejdsmiljø og rekruttering. Vi skal lytte til de ansatte og deres faglige organisationer, hvis vi vil have en attraktiv region, som nye medarbejdere gerne vil søge til og ikke søge fra. Derfor glæder jeg mig også til dialogen med de faglige organisationer i fremtiden. Jeg er optaget af, at vi skal skabe lige muligheder for borgerne i Region Sjælland. Hvad enten det gælder lige adgang til sundhed, lige adgang til en ordentlig bredbåndsforbindelse, eller muligheder for at tage en uddannelse. Og en hovedvej til gode muligheder i livet, det er uddannelse til vores unge. Uanset hvor man bor i Region Sjælland, så skal man have mulighed for at tage en ungdomsuddannelse. For uddannelse og arbejdspladser, det er opskriften på den vækst, som også udvikler vores velfærdssamfund. Og uden vækst og erhvervsliv i en konstant udvikling, så har vi heller ikke økonomien til at finansiere vores velfærd. Vi skal i Region Sjælland sætte endnu mere turbo på vores styrkepositioner. Vi har store, unikke muligheder i fremtiden. Det gælder blandt andet inden for fødevarer, det gælder inden for grøn energi, og det gælder på andre markante områder. Og også når det gælder samarbejdet i Greater Copenhagen, så skal vi som region sætte et stærkt aftryk på det samarbejde. Greater Copenhagen er, som nogen ved, samarbejdet mellem Region Sjælland, Region Hovedstaden og Region Og jeg glæder mig til at arbejde som formand for netop Greater Copenhagen i det nye år. Vi har en ambition om med Greater Copenhagen er at bygge en stærk metropolregion der kan klare sig i den internationale konkurrence. Det kræver, at vi ser bredt og sørger for, at rammebetingelserne er til stede, for at vores virksomheder kan vækste og for at vores borgere kan have et godt liv. For hvad nytter det med mobiltelefoner og computere, hvis der ikke er ordentlige bredbåndsforbindelser? Og hvad nytter det med ny teknologi ude i virksomhederne, hvis der ikke er kvalificeret arbejdskraft til at løse opgaverne? Jeg tror på, at vi skal prioritere digitaliseringsudfordringen endnu højere i fremtiden. En anden vigtig prioritet for mig, det er Femernforbindelsen til Tyskland, hvor byggeriet forventeligt går i gang i 2020. Ja, måske allerede i 2019. Femernforbindelsen er en kæmpe game changer for hele Greater Copenhagen. Ligesom Storbaldsbroen og Øresundsbroen har været det tidligere i historien. Når tunnelen under Femern -Belt, den står færdig, så anslås det, at togtrafikken til Hamburg den vil seks dobles. Det vil tage to og en halv time at køre i tog fra København til Hamburg. Med den lille detalje indskudt, at vi gerne skulle have pendlerne til at stoppe i Region Sjælland undervejs, og så vil det naturligvis tage lidt længere tid. Men på den måde så bliver også hovedstaden og resten af Østdanmark forbundet til det europæiske kontinent. Og der er ingen tvivl om, at det vil få stor betydning for væksten i Greater Copenhagen, og i hele det øvrige Danmark. Det skal vi udnytte, og det er en stor prioritet for mig, at vi er klar til at tage de næste skridt, der skal sikre vækst og beskæftigelse, så snart byggeriet af Femmeren-forbindelsen er i gang. Region Sjælland er stærkt på vej. Den udvikling skal vi sætte endnu mere fart på. Og jeg glæder mig til, at vi nu kommer i gang med arbejdet i fællesskab. Sammen kan vi skabe udvikling, nye muligheder og endnu bedre sundhed i fremtiden. Tak for ordet, og rigtig godt nytår.